Ej, nu fejrer jeg lidt i blækhuset, fordi det, ja, nu bliver jeg rigtig, rigtig irriteret. Det er simpelthen så skægt at se på Twitter, hvor mange journalister og andre godtfolk, der omtaler det interview, der var i går med Martin Krasnik og Bødskov, hvor Bødskov tilsyneladende, eller åbenlyst 28 gange, kom med hypotetiske ting og sager, hypotetiske svar, hvis nu og hvad og så videre, i stedet for at spare på det, Martin Krasnik han spurgte om, nemlig hvornår at offentlighedsloven, altså hvornår det hele det her, var et problem for politikerne. Hver gang så svarede Morten Bødskov, at ja, men man kunne tænke sig alt muligt andet. Det morsomme er faktisk lidt her, at hele Twitter-tingen og det folk, de diskuterer, det er Morten Bødskov, at han bliver ved med at svare udenom, og det er det folk, de fokuserer på. Hør nu her, det er jo præcis, hvad alle politikere gør hele tiden, og det er årsagen til, at danskerne ikke gider de, undskyld, jeg siger det, forpulede politikere, fordi de svarer udenom hele tiden. Det, der er utroligt, det er, at de andre journalister ikke bliver ved med at spørge ind, som Krasnik gjorde i går. Så når journalister og andre hyklere render rundt og hyler over, se Morten Bødskov, han svarede udenom. Jamen kære journalister, kig ind i jer selv og sig, hvornår har I sidst gjort andet end at stå og holde mikrofonen foran politikerne og affinde jer med de der vage udenoms svar? For det er jo det, vi ser på TV-avisen hele tiden. Det er det, vi hører i radioavisen hele tiden. Det er det, vi ser i aviserne hele tiden. Grunden til, at vi godt kan lide Clemen Kjærsgaard og Martin Krasnik, det er fandme fordi, at de holder politikerne fast på de spørgsmål, de stiller, og ikke finder sig i, at de svarer udenom. Så kære journalister, kære politikere, journalister, spørg om noget og bliv ved med at spørge indtil, at du får det svar, du har stillet spørgsmål på. Og kære politikere, svar for helvede på det, I bliver spurgt om, så ender det sgu med, at vi både får respekt for journaliststanden og politikerstanden igen. Ha' det rigtig godt. Hej.